Hej folkens, det er mig. Jeg har lavet en ny Minecraft-video, som I skal til at se, og jeg håber, I kan lide den. Tryk på subscribe, og ja. Ses næste gang. Bada! Hej YouTube! Maja Anton. Hey, YouTube! Maja Anton, vi har nemlig... Vi filmer, med vi har, men vi har fire samtalen. Ja, Tobias Benson her, som står og kigger på mig. Og så har vi Gubbe Size, som der... Hold mig. Jamen, han gider så åbenbart ikke være på Robile, ligesom os. Ja, han er her, og jeg, og jeg vil ikke, hvad Anton filmer med her. Jeg filmer lige nu. Ja, det gør. Men jeg ved ikke, hvad du laver det her til Jesper. Så altså, jeg putter allerede kom to klip. Wow, my dad. Ja, altså Anton, jeg ved ikke, om du laver det her til en PvP eller random ting på blog, men jeg laver det her til en PvP part 6. Det part 6! Hallo, jeg tror, jeg skal lukke nu. Hallo, vent lige lidt. Fuck, hvor lol. Lige når man begynder at filme, så skal man lukke. Så bliver det her nok bare et par minutter. Jeg magter ikke at spille. Jeg vil meget hellere se YouTube. Er det the US? Hvor er du henne, Tobias? Jeg er lige herude og killer en, der hedder Malte et eller andet. Malte? Omeum. Nå, der. Jeg går herude også. Hvor når du der? Af en eller anden grund kan jeg ikke filme. Hvorfor? For Tobi, du ved godt, vi skal lege sammen i morgen, ikke? Skal vi? Ja. Nå, okay. Hjemme ved hvem? Hjemme hos dig. Hallo, okay. vi kan nem. Hey, han har mistet sin helmet. Han løber ho. Ind. Ho! Ho! Der kom Guffe sig! Jeg går nu væk. Og nu hele banden samlet, hvis man kan sige det. Anton, kom ud! Hallo, Anton! Anton! Kom her! Okay. det er Guffe. Uanset hvad, så skal jeg lukke snart. Ej, hallo. Det siger du ikke. Jeg har killet en lædermand. Ej, har du nu fuld læder? Hvad? Har du bare fuld indenfor med læder, eller hvad? Ja. Lederen. Oh my god. Creeper et eller andet kommer. Creeper poner. Jeg har sagt til alle, at skulle sige hej til YouTube. Hvad? Jeg sagde lige til den, at alle skulle sige hej til YouTube. YouTube. Ja, jeg magter ikke at sige YouTube. Jeg skal bare YouTube. Prøv at tænke mig så... Ah, nej, det skal være hej! Jeg tager det som YouTube. Til YouTube. Nu så er der bare ingen andre. Ja. Der er bare ingen, der hører efter. Der bare tænker, ja okay, han siger noget. Jeg tror ikke på ham. Hvad? Ja, jeg skal lukke nu. Okay. Allerede. Ses YouTube! Godt. Vent lige. Jeg kommer nu, Guffe! Jeg kommer. Ey, Kartex, han har også været i 6 rækker. Ja, Surtex. Jeg ved ikke, hvad jeg skal kalde. Jeg kalder ham bare for Surtex. Og så har han set, hvad Hungry Man så. Tidsmand. Tidsmand 10. Tidsmand 10. Tidsmand. Ey, hvem kommer? Ej, jeg går nu væk, leder mænd. Hvad? Au! Og han skød mig, mens jeg prøvede at skrive noget. Jeg møder. Jeg skrev det til modden, jeg filmede. Jeg ved ikke, hvorfor jeg har bare lyst til det. Guffe! Tidsmand 10 blev lige bandet. Samtalen går ud nu, fordi jeg skal lukke. Prøv lige at vende. Jeg tilføjer lige dig, Tobias, som ven. Sådan jeg kan tilføje dig til chatten. Jeg har sendt den nu. Ja. Okay, Anton, du ligger bare på, så ringer jeg alle op. Ja. Hvad spørger Karsten, så kommer. Ja, lige om lidt. Så. Nej, han bruger hånd. Han ja, jeg hopper bare ind. Alle sammen gå ind i cirklen. Ses. Okay. Ses. Halløj. Okay, så er vi samlet. Jeg kommer ud igen. Jeg er tæt på at dø. Så brug enderpøls til at komme ind. Ja, nej, jeg har brug for hende. Hvis på hende der er Magnus Valle, har en sygt god axe. Ja, det hedder jeg godt. Og nu kommer Mavet Jump. Og The Cow har sikkert en fucking god hånd. Ja, tror jeg. Hey, Anton er her stadig. What? Hvor fik jeg en axe fra? Nice. Hvor var Anton her? Jeg tilføjer ham i softkaldet. Det er heller ikke ved. Han gik af Skype, men han er her stadig. Fuck, hvor en noob. Ej, det er da rimelig sart. Jeg kommer nu, Guffe. Jeg kommer ind. Guffe, jeg hjælper dig. Oh, har du Guffe, det er 3 mod 2 lige nu.
Okay, godt, nu er det 3 mod 4, så nu fører vi. Vi har 4 nu. Ja, jeg synes, det er sjovt, Anton, ikke? Han sagde, om jeg går nu, vi ses, så han, så er han der stadig. Ja. Surtex! Han har stået lige sin... Ej, jeg blev det samme, nu skal jeg, så skal jeg væk. Der er en, der død. Anton fik alle tingene, der var en, der død. Okay. Okay, jeg skal ind. Hov, forkert knap. Sådan der. Jeg har ikke engang spist i gulvnapper nu. Nej. Åh, for satan, jalle! Væk, lor, mand. Fuck up. Nej, jeg vil ikke have dig slået. Og bare sådan, nu ved det fucking, så den base, mig og Milo viste i episode 5, det er den samme base. Bare sådan, nu ved det. Vi har ikke skiftet base igen. Ligesom vi gjorde for episode 3 til 4 eller sådan noget. Vi skifter meget til base, jeg virkelig for. Eller det gjorde vi sådan, der var sådan på et par dage, så skiftede vi sådan base 4 gange. Det er mega sindssygt. Ja, jeg virkelig for. Det endte vi bare med. Det var også fordi, vi blev raided en gang, og så var det ligesom en gang. Og så en anden gang, så var det også fordi, at vi kom ind i en base, som vi fandt, og så gjorde vi den til. Men det var så slet ikke op ved sky level, som vi vil have vores base. Og så flyttede vi base igen, og så den sidste gang kan jeg ikke. Så jeg tror jeg ikke, det var den sidste gang. Så vi skiftede basen 2 gange eller sådan noget. Ja. Han er der. Og det her bliver... Hallo, Anton, han fik sygt mange potions. Hvorfor Anton prøver at skyde mig? Nå, det er dig. Jeg dræber creeper på under. Nå, det er også der prøver at blive Ailey. Ailey, pas på Ailey, context. Ailey. Au, for sanden, den lort. Creeper på under, nu skal du dø. Au, for sanden, jeg kan ikke lide creeper på under. I've got a kill. Jeg bruger mit stærk ender, pas på at komme ind. Okay, nu har jeg ikke flere enderpearls. Hvad? Brugte du lige en stack? Ja, jeg brugte lige en stack enderpearls. Jeg skal nå at slette noget lort. Okay. Jeg skal hurtigt se, om jeg har jeg en, nogle tilbage. Ekstra enderpearls. Der er en stack af... What? Efficiency 3 kun. Jeg kommer hen til Anton hjælper. Hvor er Anton? Det ved jeg ikke. Han er Kartex, han er på. Han er her, hvor vi sådan eller andre. Hvor vil jeg glæde mig ind? Eller jeg kender lige ham her. Ja, du kender. Eller som Anton vil sige, jeg kender dig op i lumsen. Det er sådan, Anton siger det. Lad nu være med det. Jeg har lyst til at gå ind og så message Anton. Vi kender ham op i lumsen. Fordi det er, hvad Anton siger. Det gør jeg nu. Hallo, Anton! Okay. Stadig på serveren. Ja, message to Anton. To af. Hvem er? Ja, han går stadig der. Killer folk op i numsen. Jeg skal message ham lige, vi killer folk op i numsen. Okay, hvor er I henne? Ja, det er det samme, som jeg gør nu. Han killer folk lige op i numsen. Er det dig, Guffe? Nej, det var Anton. Dig, der prøver at skyde mig! Nej! Lak, lak, lalala, lak, lalala, lak, lak, lak. Det var sådan nogle små lagspikes, hvis ikke jeg. Ja, det er fordi serveren skal til opdatere os heldigvis. Eller det er ikke derfor, men altså. Ej, så mister jeg alle mine ting, man. Now, man. Tau chains! Oh, fuck. Lol, jeg muted Frederik. Mit sekund. Bup, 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 bup. Wow. Der er en eller anden, der ringer til en eller anden, kan jeg høre i baggrunden. Ikke til mig. Det er nok Magnus, Guffe. Guffe, du mangler din brystplade. Det går jeg godt. Du ser så sær ud uden din brystplade. Hvad laver du, Guffe? Hvad laver du, Guffe? TP. Hvad laver du, Guffe? På makro med dem, det er sjovt. Jeg har ikke makro. Det har jeg heller ikke. Nå, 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 I'm gonna kill him. Wow, han det samme med mig. Godt, jeg tog svær. Guffe, nu spørger modden dig om noget, det er aldrig godt. Hvis en mod spørger noget om noget, så kan man lige så godt bare tænke på, at man bliver bandet. Ja. Det gør man altid. Hvad betyder det? Han skrev, Guffe, altså han siger sådan, opgiver du, at det her stof, det er duplikatet? Han siger, at om jeg har kopieret det her stof,
Oh no. Det har han gjort. Oh, yes. Man. Jeg prøver lige at beskytte dig lidt. Wow, Kartex har mistet sin brystplade. Eller hvad han hedder. Er Anton stadig en to af... Nej, han er lige lukket. Ja. Godt, for jeg prøvede lige at beskytte dig lidt der. Ja. Jeg ved ikke, om det virkede, men jeg prøvede. Amanda... AAAAAH! For sand, din lort! Kommer du her, din lort. Du har ikke nogen opgraderede ting. Eller nogen noget opgraderede de arme, så nu skal du dø. Vi nakker ham her, han har ikke opgraderet... Ja, jeg fik ham! Gjorde du? Ja. Ja, tag hans ting. Jeg behøver det ikke. Ej, jeg har fik... Ja. Jeg håber, han har en... Du er det? Nej, han havde ingen ender pøver. Okay, jeg fik næsten en ting. Han sagde for dårligt gå på sig, fordi jeg ikke tror dig på den. Hvad? Motten skrev bare noget mere. Jeg går lige på deres hjemmeside hurtigt. Hvorfor? For jeg skal se, om der står noget om, hvornår at serveren bliver opdateret. Nå. Jeg skal se. Det må være home. Jeg skal se. In game changes. I am going... Ej, så er der nok for. The fuck are you using? Okay. Den igen. Wow, jeg troede lige, det var dig, der blev bandet her. Hvem? Guffa. Åh, ja. Ja, hvad er det, der står, man? Hvad er det? Hey, why the fuck are you using it? Åh. Hvorfor er alle mine ting? Ja. Man kan se at skulle kopiere. Mange skal lige have spise. Ej, ja. Nu bliver det. Godt for, at din brystplade er gået ud. Det har den vist været lidt tid. Ja. Ja, nu kommer ham der igen, som bare er almindelig. Godt for, jeg synes seriøst, du skal til at gå til dit F-home og få en brystplade. Ja, det synes jeg også. Ja, han har mistet sin helmet. Han tog nogle af mine buer og min axel, jeg kom til at kopie dem. Så er det selvfølgelig også derfor. Hvem gjorde det? Modden, Hungry Man. Nå, helper. Nej, han er mod. Jamen, der er også en helper. Ja. Ja, ja. Det var der faktisk ikke så mange af. Nå. Eller faktisk, det giver også mening, der ikke er så mange af dem. Nå, det er der, du er. Jeg dør. Nej, du gør ej. Jo, jeg har kun 4 liv, og jeg har ikke flere enderpøls. Du må ikke dø. Jeg dør også, tror jeg. Jeg løber. Jeg har ikke flere enderpøls. Du tager på. Og jeg har kun 12 enderpøls. Jeg har slet ikke nogen enderpøls. Jeg skal lige hurtigt til mit F-home. Så kan du også se mit F-home, hvis du ser min video, Tobias. Ja. Hvor er den eller anden, der skadede mig, selvom jeg ikke kan se om? Hvor er vores enderpøls? Drunk Ryan. Og bare lige med det, hvis der er nogen, der ved, hvornår serveren bliver opdateret, så bør jeg skrive det i kommentarerne. Jeg vil mega gerne vide, hvornår den bliver opdateret. Jeg tror, det er som cirka. Jeg skriver det lige i kommentarerne. Ja, skriv det i kommentarerne. Gør ligesom alle de andre. Du skal ikke føle det speciel. Nej. Special. Jeg kommer nu. Bare Boop. Ja, han dissommer mig, hvad er noget Bjarke? Hvem er det? Det ved jeg ikke. Bjarke? Jo. Kom her og dræb mig. I vil godt have kaos.
Wow, han kalder mig. Jeg står herude. Kom her til mig. Ja. Go, go, go. Kommer de? Det ved jeg ikke, serveren lagget. Ja, der kommer en. Nej, det gør der ikke. Han løber en eller anden vej. Han kommer nu. Han kommer! Åh nej, han kommer! Han er også. Det samme, han også. Jeg kan ikke ramme ham. Jeg skal nu, man. Han er glitch i jorden, så jeg kan ikke ramme ham. Okay, jeg tror også, jeg dør. Nå, men altså, Tobias, har du en Gmail? Hvad? Har du en e-mail? Nej, men det kan jeg hurtigt få. Og hvorfor? Jamen, har du en e-mail? Har du en e-mail? Jamen, det kan jeg hurtigt få. Jamen, det behøver du ikke. Jo, det gør du. Du skal have en e-mail for, at du kan lave en YouTube-bror. Ja, det vil jeg godt. Men hvorfor du har det der armere status ikke mere? Wow, ja, yeah, jeg disarmer hende, så ser vi hvor god ting hun har. Okay, hvad er svaret i? Hun kæmper med svær i 6 rækker, den næsten er brugt. Eller jeg ved faktisk ikke, hvem det var. Nå, hvor er du hen? Er du ude i den her gruppe? Tænker noget. Er det dig? Nej, der var du ikke. Hey, Sword. Hvem fik det? Det gjorde ham der. Jeg skal lige væk. Thanks. Er der? Okay, jeg kommer og hjælper dig. Ja, og så går jeg ud igen. Au! Hvor er du hen? Nå, det er dig. Det er ham, der creeper på, når han er sindssygt tjerne. Det er eneste, han bruger det bu. Ja, ja. Wow, han er alt for newbie til at bruge svær. Han er alt for newbie til. Hey, den hedder Sipse. Hvad sker der? Haha! I'm dead, tror jeg. Faktisk måske. Jeg dør. Up. Okay, jeg har 9'erne på. Det går fint. Jeg skal lære den med at gå den op. Et til. Wow, hvor jeg dræber Surtex! Fuck hele... Wow, hvor fik jeg lige... Surtex har mistet sin brystplade, nu er det tid til at nok ham. Fuck, jeg fik lige... NEJ! Jeg fik lige sygt meget dierustning og firespec svær og sådan noget. Fedt. Put det ind i base, hvis du har en. Vil du have en? Jeg kan ikke kaste. Altså, hvis du har en. Wow! Wow, nej! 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 Chungera! Chungera! Jeg er en chungera! Hjælp mig! Who are you? Jeg går ned, men jeg er en chungera! Oh, jeg tror, jeg dør. Jeg er en chungera! Wow, hvad sker der for det? Okay. Sand, den er chungera! Jeg lukker lige ud ind. Den har en chungera. Galax. Sådan, du bedre. Kødex. Drape Surtex. Snowy Surtex. Hey down Ork. Han en enåret ork, han hedder Frederik. Han er en ork. Guffe, er du her egentlig? Guffe. Guffe. Jeg lagde ham på. Jeg magtede ikke. Lagde han på? Nej, jeg lagde ham på. Han har sådan en irriterende lyd, synes jeg. Hvad sker der? Hvorfor er der ikke nogen ude? Wow. Ej, fuck, det var ikke ham. Amandus Valle, hun skal vist til gengæld. For der er to en svær. Okay, så går vi ud igen, når jeg kæmper. Den dræber Surtex. Hey, der er en, der har mistet. Oh. Ja, sin hat. Hat. Okay, fucking, jeg tror, du har episode 6 af PvP. 6. 6.